Har I nogensinde faret vild på vejen efter Coco Pops? Det har jeg. I kan tjekke hele episoden ud ved at klikke linket nede i beskrivelsen. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg i Ludwig Christian bringer jer en ny episode af kendte YouTubers showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer. I dag der vil jeg kigge på Morten Münsters nye musikvideo i fællesskab med min far. Hej Christian. Far, bare fordi Morten er creepy, behøver du heller ikke at være det. Et tip Morten, hvis du vil se sex ud, så skal du ikke se sådan her ud. Måden man ser sex ud på, det er at man jeg ved det sgu da ikke. Lord the Christian med skruertips. Hold da kæft. Videoen har desværre fået en masse dislikes allerede, men det kan jeg altså godt forstå. Altså, de kan jo ikke engelsk, så Morten vil jo egentlig lyde sådan cirka sådan her. Okay, du må gerne stoppe nu. Fuck! Vil du godt stoppe for helvede? Jesus, vi er færdige! Åh, for helvede i satan! Jeg får aldrig filmet! Der er dog en lille del i musikvideoen, hvor jeg må give credit til Morten. Jeg betalte for flybilletter for at komme til en ørken, hvor man skal filme en scene, der var mindre end 2 sekunder langt. Undskyld, tourguide, kan vi lige stoppe i 2 sekunder, så jeg lige kan gå udenfor og danse mine underbukser i ørken? Hvad hedder det? Nej, jeg har ikke lyst til at vide hvorfor. Jeg kan høre i min øresnegl, faktisk lige ved siden af mig, at min far, han bliver virkelig tændt af den her musikvideo. Yes. Du tiltrækker både voksne og børn, Morten. Jamen, det er jo en hel buffet. Altså, buffet? Det er jo en hel buffet, det her. Har du overhovedet set dit eget ansigt, når du skal smide trøjen, Morten? Hvor fanden er min far blevet af? Far, jeg skal bruge dig i det næste klip, for helvede. Please don't do that. You can't see down here. You can't see anything. That doesn't matter. We only want nipples. Det vi prøver på lige nu, det er, at min far skal kaste trøjen, og så skal det vises i slow motion, hvor mærkelig Morten ser ud i hovedet. Bare tag trøjen, bare sådan tag den af, du ved, og så lav det der ansigt til sådan. This is fucking unreal. But you don't have to do it. Sorry, det er fordi, du behøver ikke at gøre det i slow motion, fordi jeg skal nok sætte det i slow motion, når jeg redigerer det. Redigerer det? Når jeg redigerer lige meget. Did it record it? You can't. No, don't worry. Det er faktisk nemt at se, at det er Morten, der har redigeret videoen, som han indikerer. Altså prøv lige at se de her paint skills. Hvorfor man vil give sig selv credit for sådan noget af mig en gåde? Altså det er lige før, det er lige så slemt, som det min far laver. Hvad skal jeg sige? Hvad sagde du? Altså, det er lige før, det er lige så slemt, som det min far laver. Hvad sagde du? Jeg skal forresten over filme Morten snart, så jeg håber ikke, han gør noget seksuelt med mig. Vi lå også mærke til, at man kunne se kameramanden i Mortens briller. 3 gange! Du kan ikke engang sige 3 gange, fjollet, uden at grine. Ej, din tænder faldt ud. For helvede. Oh. For fuck's sake! Hop lidt. Du glemte det igen, gjorde du ikke? Jeg ved det. Oh god. 3 gange! Fjort! Finally! Fuck you! Så da Morten har redigeret videoen, der er han mistet den her kameramand i brillerne 3 gange. Så ja, Morten. Jeg kan fandme godt forstå, at du gerne vil give credit til dig selv. Altså, det er jo fandme guld, det her. Det er fucking guld! Skal vi ikke lige analysere en sætning fra musikvideoen? Din krop rører min mund. Altså, det kan jo betyde, at det kan være en hvilken som helst kropdel. Til sidst vil jeg gerne lige spørge af hensyn til alle de små børn, der sidder med i aften. Hvad fanden laver dine hænder ned i dine bukser? Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. I kan vise det ved at smide videoen et like. I kan dele den med venner, så kan I abonnere for flere videoer i fremtiden. Tusind tak fordi I så med, og så ses vi igen næste onsdag klokken 4. Okay far, jeg behøver dig ikke mere. Du kan godt tage hjem. Kan du ikke bruge mig mere? Nej. Skal jeg hjem, Elina? Det er fandme mørk, kan du få. Jeg kan ikke lide, når det er mørk.